Jeg sidder nu her med Niklas Weyer, som er ejer af Den Glade Viking i Odense og på Sunny Beach. Hvad er Den Glade Viking? Den Glade Viking er en kæde af diskoteker og barer i Danmark, Spanien og Bulgarien. Vi har to diskoteker i Danmark, og så har vi to i Bulgarien og to barer i Spanien. Så det er en kæmpe kæde af sjove steder. Hvornår startede det? Barerne i Spanien, de har været der i 15 år efterhånden, tror jeg. Men diskotekerne, vi åbnede det første diskotek i Bulgarien i Golden Sands i 2007. Så åbnede vi i Sunny Beach i 2008. Og så har vi åbnet her i Danmark i 2010. Og så de to steder, vi åbnede i 2010, er faktisk. Hvem fandt på navnet? Det er faktisk en svensk dame, der hedder Nadja, der har fundet, der startede det første bar nede i Spanien, der har fundet på navnet. Jeg kender hende faktisk ikke så godt. Ja, jeg har mødt hende, men jeg kender hende ikke så godt. Hvor mange ansatte har I? Ja, vi har cirka 50 her i Odense, så har vi 50 i Horsens, og omkring 100 nede i Sunny Beach, og så vil jeg skyde mig 20 stykker i Golden Sands, og så lidt i Spanien, der er ikke så mange dernede, det er kun nogle små steder. Hvilke events har I? Vi har haft rigtig mange. Nu her i sidste uge havde vi Cascada her i Odense, og Horsens, der spillede. Så på fredag kommer Italy Bros og spiller både i Horsens og i Odense. Og så den 18. marts så får vi så Kasper Nyman. Og så en ny artist, der hedder Nadja, der lige har lavet en ny sang, der hedder Min Melodi. Hun kommer og spiller også begge steder. Men ellers har vi haft Bass Hunter, Vinkerboy, Sass. Vi har haft rigtig mange forskellige Lumidi. Vi har alle mulige forskellige gennem årene efterhånden. Hvor mange gæster har I på en weekend? Her i Odense, ja, nu ved jeg ikke i Horsens så mange, men i Odense, der har vi, hvad har vi igennem, cirka 2.500 på en weekend. Nede i Bulgarien, i Sunny Beach, der har vi cirka 3.000-4.000 forskellige gæster om dagen. Så det er sådan meget, det er meget forskelligt fra sted til sted. Det sted, vi har i Golden Sands, der er måske 300-400 mennesker om dagen, der i sommerferien. Så det er sådan lidt forskelligt fra sted til sted, men der kommer en del mennesker og hygger sig. Hvad koster det at komme ind? I Danmark koster det 50 kroner at komme ind på alle stederne. Og det er sådan en standardpris. Men mindre vi har, for eksempel hvis vi har en artist, Italy Boss eller noget, altså, så bliver prisen lidt dyrere. Eller hvis Paradise Hotel kigger forbi, så stiger prisen en lille smule. Men normal entré er 50 kroner. Hvilken slags musik kan man høre? Vi prøver at spille røvballemusik. Det vil sige, vi spiller noget musik, der er gang i det sjovt. Og det er sådan lidt mainstream, normal musik, men det skal også være plads til at høre noget Kim Larsen og lidt Bamses Venner en gang imellem, og så spiller vi sådan lidt dance og sådan lidt. Så det er meget forskellig musik. Der er lidt for enhver smag, vil jeg sige. Hvad er det bedste ved at lave diskotek? Det synes jeg, når man laver en super fed fest, og man kan se, at alle folk hygger sig, og de synes, det er sjovt, og de... Man kan se, når man går rundt på diskoteket, når man er på arbejde, man ser, alle folk de er i godt humør, og de har en fed aften, så bliver man glad, og man bliver varm inden i sådan ting. Kæft, det er fedt, så elsker man sit arbejde. Så det synes jeg, det er det med at gøre andre folk glade, det synes jeg er det fedeste. Hvordan ser fremtiden ud for Den Glade Viking? Jo, den Glade Viking regner med at åbne nogle flere steder her i Danmark hen over de næste år, så forhåbentlig så kommer vi til at have en masse steder rundt om i Danmark, og bliver hele Danmark forhåbentlig, så det ser spændende ud fremad til. Jamen, jeg siger tusind tak for interviewet. Jamen, jeg siger selv tak. Det var en fornøjelse at være med.